What the leg is cheap for? Can you see that I'm sorry there? It's not to look at the wood of the mirror. I'm going to be around the villa. Coming to tell you, man, what you did. I dag jeg var skadet til politi, men i dag var jeg har ikke været her, så jeg var der over det, siden jeg fik ud i centret. Og så er jeg god i Italien. Skal jeg har været der, så jeg har ikke fik noget. Og jeg går der, så mit liv starter forfra. Sætten er det. Indtil de købte dig billet, og så går de hjem. It will take 2 months to start your asylum procedure. That means all winter outside, okay? Jeg vil ikke sove på gaden, man. Næsten hver dag om natten, når jeg sover i mit drøm, jeg går til Danmark om natten. Vi taler mig sammen med mine venner og griner, og så er sådan en veninde, og så laver sjov og sådan. Jeg er sådan, jeg penser ikke, jeg er sådan italiano, danesisk eller noget sådan. Que cazzo tu? Não fiz niente. Hai capito adesso? É fistoro?